situation. Ja. Det kan jeg sige. Og protester. Ui, ja. McRae. Det giver mulighed. Kæmpe chance til udvikling. Det skal jo gå galt på et tidspunkt. Og det er Sabi Frøkær, kommer i krydsløb. Vinter er fri herovre. Og så er Vinter fri, og så skal der scores. Og det bliver der også 2-0 til OB. Du sagde, at det skal gå galt. Vi så en opstilling for et øjeblik. God bold fra Tverskov. Lige så god bold fra Djibali i Vinter. Og han vil gerne over til venstre. Den har de læst på. Til gengæld er Gigovic fri og gør det til 1-0 for OB. Velført. Så har vi til første omgang. Vente. Tredje startplads i træk til Vente. Her store chance og scoring. Her har de problemer defensivt. John Gerd, der kommer afsted. Lidt ubalance løbes defensiv. Vintek er noget på egen hånd. Det er en vis før. Indlægget måske. Afslutningen. Afslutningen af distance. Der 2-0. Den bliver bare klappet ind af Malle. Jeg vil bare ikke sætte penge på, det er slut. Minte, det er... Han holder den på banen her, Minte. Og så kan han løbe i strafbarkfeltet. Der kommer løb omkring ham. Minte stadigvæk. Minte afslutning. Rettes af og går forbi målet. Jørgens Park. Ja. Minte, vi glæder os til at se i anden halvleg. Og så... Træk af Sjelvik, holder bolden på banen. Den norske bak. Minte, det er også et godt spark, og den rammer overlæggeren. Kanonhug. Det er i chokken. Nu skal vi den videre. Med. Ham her. Og han spændte Minte lynhurtige fødder. Suser simpelthen forbi Juninho Mente. Ja, et godt ryg, han tager sig der. Gambianer. Nej, sigte. Det er jo ringe. Det er Mente, der plejer at være dygtig til, som vi ikke rigtig har været i sæsonen. Det er holdt med færrest olie over. Her kommer Mente. Nej, forkert løsning. Det første var rigtig godt. Gruppe tager ingen chancer, banker den væk, og det ender så væk. Det bliver en aflevering, fordi Mente er så hurtig. Han er underhånd. Sådan er Juninho. Farligt fyns boldtab, Frøkær. Kommer der ind foran Oliver Sørensen, Minte. Ja, kom ind længere! Minte, det er en stor, stor mulighed. Sikker på bolden, altid spilbar. Måske en mulighed til Minte her, store chancer til OB. Kommer også godt ud af sit mål. Lukas Lund havner lige i feltet nu, Viborg. Og så er den ind, så er der muligheder. Vinte, Djibali med til højre. 4-2. 4-2 til OB. Masser af muligheder. Djibali.